Askepott. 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 Oh, hvor er fanden? Ja, her er jeg. Oh, mine døtre. Hvor er de? Jeg tror nok, de sover endnu. Oh. Jamen, så skynd dig der. Kom op med noget mad. Nu, lidt hurtigt. Åh, oh, hun er helt rundt på gulvet. Hvad er der i vejen med hende? Aner det ikke. Sofia, kom her. Mathilde. Mathilde. Hvad? Stå op. Straks på minuten. Vi har ingen tid at spille. Frederikke! Frederikke. Stå op, Frederikke. Hvorfor? Åh, alderen ved at tale om det. Hele landet. Han kan være her på et øjeblik. Hvad for han? Hofgreven. Han har været på jagt hele natten. På jagt? Efter den pige, hende, der tabte sin sko ved ballet i går. Ja, han er vildt forelsket i hende. Greve? Nej, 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 prinsen. Prinsen? Din lille klodsmajor. Samt, og hjælp så mine døtre i tøjet. Hvad for det? Han er forelsket i den pige, der ravede det så af. Vi nu værsgo høre efter. Der er stadig en chance for at en af jer får. En af os? Jeg bruger mig mere. Ingen. En ikke prinsen. Ved I hvem der er? Her, her, det er Askepott, Askepott. Glasskoen er det eneste spor. Og nu har greven fået ordre til at prøve den på hver pige i landet, og hvis han finder en, der passer skoen, så har kongen befalt, at den pige skal være prinsens brud. Hans brud? Hvor skal hun hen?